The most important thing in a game jam is to realize that you don't have to be afraid of failure. In our video games, the things that you place in there, the things that you craft and you breathe life into, those are reflections of yourself. And you're asking the player to relate to those things, and you're asking the player to dig in and discover what you're like and how you see the world. And I think it's your job to effectively communicate that to them. Mit navn det er Jonas Klemmensen, og jeg er en studerende her hos Kaospiloterne i Aarhus. Så Game Changer kommer af ideen om, at vi tror, at der er rigtig mange, der faktisk prøver at forandre verden i deres respektive felter. Vi hører jo altid om store folk som Einstein eller Gandhi eller Dalai Lama, hvem det nu kan være. Dem synes vi er super inspirerende, og vi kom til at stille os selv spørgsmålet, hvad nu hvis de havde lavet spil i stedet for? Hvad for en type spil vil de så lave? Og kunne det være sjovere at spille? Så det er ligesom game changerne, at ligesom for at ære deres virke og det de har gjort, og prøve at drage nogle af de samme følelser og nogle af de samme ambitioner ind hos spiludviklere, så de også kan prøve at gå efter store forandringer og gøre sig selv bemærket på den måde. So in terms of what a game jam is basically executing an idea with a small team that you may or may not have worked with before in a small amount of time, basically to create almost a high pressure environment to force you to make something without really thinking about it too hard in a way, which I think is one of the nice things of a game jam, is you get to try something new with relatively small risk because it's not taking very long and without overthinking it because you don't have the time to overthink it. Omkring Justice, der var det egentlig et valg, vi tog ud fra en lang række værdier, vi havde stillet op. Retfærdighed faldt os bare ret naturligt, fordi vi følte, at det var noget, som alle på en eller anden måde havde en mening om. Alle kunne sådan relatere til et eller andet retfærdighed eller uretfærdighed, som de har oplevet. Så det var selvfølgelig også for at finde et tema, som alle på en eller anden måde havde en mening om, for at det ikke skulle blive alt for abstrakt. A good game jam theme is concrete enough that it gives you ideas, but abstract enough that it is open to as many varied interpretations as possible. And I think justice is one of those words that means something else to every single person in the world, while still kind of conveying the same value. Jeg har jo været på den rejse, som mange af de her game jammers er på vej ud på. Jeg har jo simpelthen startet med ingenting og en telefon, og gerne ville lave spil. Det vigtigste i hele verden, hvis man vil noget bestemt, det er at opbygge erfaring. Jeg tror, mit råd til en game jammer, det er, kemien på holdet er det vigtigste i starten. Så kompetencerne, dem kan vi opbygge undervejs. Det er klart, at hvis der ikke er nogen, der kan noget, så har man et problem. Men hvis kemien ikke er der, så er det lige meget, hvad man kan. For så kommer det sgu aldrig til at virke. Jeg tænker, det er for stort et hold.
Altså, jeg er sammen med Pelle som udgangspunkt, og han synes, det er for mange, så det er jeg med på. Og hvad I andre gør, det ved jeg ikke. Før jeg tog med til det her game jam, der synes jeg, det var sådan skræmmende, fordi at jeg er ikke så god til mennesker, så det var lidt mærkeligt at tage et sted hen, hvor der var masser af fremmede mennesker. Men fordi at det var sammen med vores uddannelse, så kendte jeg en del af dem, der kom allerede, og så slog jeg mig sammen med Alexander på forhånd. Så jeg ligesom havde sådan noget sikkerhed. Er det lidt tvivlsomt, om vi kan finde nogen, der kan grafik? Det tror jeg lige nu. Til selve konceptet her, hvor vigtigt er det rent faktisk, at det er fed grafik? Jeg hedder Alexander. Jeg er fra Silkeborg. Flyttede til Grenaa for at gå på spilautomatikuddannelsen. Jonas, ham der nu står for det, han var ude på uddannelsen og pitche game jammet. Og han fik det formidlet rigtig godt. I starten, da vi hørte, at der skulle være et game jam, og at vi skulle ned i det, vi kalder caféen, og høre om det, der var jeg umiddelbart negativ og tænkte, at det gad jeg da ikke rigtig spille min tid på. Men efterhånden, som vi kom længere og længere ind i hans pitch, så blev det mere og mere interessant, synes jeg. Baggrunden for game jammet var at samle det spil-community, som vi mener eksisterer omkring Aarhus. Og dertil ville vi så også prøve at gøre det lidt anderledes. Altså, jeg kommer fra en uddannelse, en skole og en baggrund, der gør, at vi gerne vil udfordre lidt normerne. Og en normal måde at sætte game jam op på, er jo egentlig bare at sætte et lokale til rådighed for deltagerne, give dem et tema, og så kan de arbejde løs. Vi vil gerne have den her ekstra udfordring, der ligesom gik på at udfordre deres egen identitet og deres egen moralske overbevisninger, og lade spillene, som de nu skulle udvikle på, være et udtryk for noget, som de også troede på. Du skal finde manden bag det. Pas på, at du ikke gør noget ved det, eller hvad skal jeg sige? Vi startede ud, da vi skulle finde grupper, med bare at gå rundt og snakke lidt. Og så stod vi i en gruppe af 6 personer, hvor vi var sådan 5,5 programmører. Og vi stod bare og kom på idéer sammen. Men jeg synes, at 6 personer var ret meget. Sådan, jo flere personer, jo mere sidder man bare og snakker, fordi man skal blive enige om ting. Så vi splittede op i 2 grupper. Og det, ja. Så blev vi så også 3 sammen. Og så tog vi ind og satte os i et rum og fik startet en brainstorm på ny. Hvordan kan vi fortælle den her historie med udelukkende firkanter? Som er det eneste, vi kan finde ud af at tage. Jeg hedder Laust. Jeg går på spildesmaker i Grenaa. Jeg går på 4. semester. Jeg valgte at starte på spildesmaker på grund af det med, at vi har lige fokus på de opgaver, vi får. Det er relateret sig til spil. Vi lærer omkring, hvordan vi sådan skal designe spil og hvilke nogle hjælpemidler og værktøjer, vi kan bruge, når vi så skal udvikle jeres spil. Vores input til game jammet her, det er jo blandt andet, at vi har sendt en 25-30 af vores programmerings- og multimediestuderende hertil for at jamme. Jeg er sikker på, at vores studerende får rigtig meget ud af at deltage i game jam. Game jams er jo langt hen ad vejen det sted, hvor man lærer at sætte de ting, man nogle gange lærer på uddannelsen, i spil. Vi har brugt de her værktøjer til at strukturere hvordan vores arbejdsflow skal være, hvilke nogle processer skal i gang med først, det her med, at vi skal brainstorme, vi kan ligesom planlægge, hvad for nogle elementer vi gerne have at spille, og så lige stille bygge videre. Der er ingen begrænsning, det er bare fyre idéer ud, så man nu får dem. Hvad skal gameplay være for noget? Altså, hvad skal man lave? Som tænk på, hvor mange mechanics vi skal have med. Altså, det er sådan. Problemet er, at vi kan sagtens udtænke gameplay her. Og så kan vi implementere en 20. del. I er i en gruppe på 3, eller hvad? Ja, indtil videre. Ja. Hvordan er I med konceptfasen? Vi smider nogle idéer ned. Og der kommer i trafficking ring. Okay. Hvis det er noget, du synes er interessant, så tror jeg, at du er velkommen til. Hjertelig velkommen. Hvad er jeres take på det her, når der kommer? Ja. Jeg vil også sige, jeg ved ikke,
Det er åbenbart, det er ikke det eneste, der har det med. Jeg tror lige, jeg kommer tilbage, når I har snakket. Ja, ja, det er ordentligt. My always go-to advice for a game jam is to come up with an idea and then cut that idea in half and then cut it in half again and then cut out the extra bits and then make it a little bit smaller, and then you're probably going to have an idea that you can execute in 2 days. People vastly underestimate the amount of work that goes into even just the simplest mechanic. Hvad? Jeg var på toilettet, og så tænkte jeg, at det der var, at man får gode idéer. Så tænkte jeg, okay, vi skal have noget andet solid gameplay, og noget, der er nemt at lave. Så vi kunne lave en platformer, okay. Så tænkte jeg, mobning, det er et stort problem. Så hvorfor kunne man ikke gøre noget med at tage hævn på folk, der mobber en, for sådan at få justice i sit eget hoved? Ja. Og så regner vi med at lave en sådan en overgang fra at være den, der bliver mobbet, til at man mobber andre. For ligesom at fortælle, at det hjælper ikke at mobbe tilbage på nogen måde. Man skal sådan, ja, stoppe det i stedet. I think that when you're creative, you can't help but offer your point of view. It comes out in everything that you do. I mean, anytime you're critical of anything, anytime that you diagnose that there's a problem with anything, you are asserting your worldview and your values and your beliefs onto the viewer. And in video games, my partner Josh has said that, like, when you create this world, you have a presence as the creator in this world, and the players have to deal with you, and they have a conversation with you. And so video games allow you to have a conversation with a mass market, with millions, with the potential of thousands or millions of people, and you get to have a discussion with each one of them as the presence and the creator of your little world. You know, in order to change a macro problem, you have to change the hearts of the people. Games can do a lot. Games can teach us. Games can educate us on how to create more efficient systems. Games have the power not just to educate us, but to also allow us to experience what it's like to be somebody else. And I think in that regard, they hold a very special power. Jo flere bøller du nakker, jo mere ligner du selv en bølle. Så for at vi kan formidle, at det hjælper ikke at mobbe tilbage eller mobbe igen, fordi det løser ikke problemet med mobbning. Jamen altså, vi har fået noget bedre grafik. Lars, han har taget opgaven som grafiker, mere eller mindre. Og lige pt. Der er der ikke animationer, men det er vist undervejs. Jamen, jeg sidder og laver AI til vores fjender i spillet. Lige nu har jeg fået dem til at have tre forskellige stadier. Så de starter med at være aggressive, og så bliver de defensive, og så begynder de at flygte fra dig. Og nu har jeg lige fået den til at vende sig om imod spilleren, alt efter hvilken retning man er i. Det er stadigvæk rimelig sådan stille og roligt, men der kommer nok rimelig meget pres på her senere i aften måske. Jeg ved ikke, om vi kommer til at sove, men altså, der er ikke nogen af os, der kan finde ud af at lave art. I hvert fald ikke fantastisk art, men vi Lars gør et godt arbejde med at lave vores spreadsheets. Men det bliver jo ikke sådan AAA-kvalitet. Det kan man så heller ikke forvente. Hallo, du har ikke engang fået uddannelse i det. En god ting i vores gruppe er, at vi kender hinanden på forhånd, så det er nemt at kommunikere med hinanden. Hvad har du lige lavet? Jeg har ikke rørt koden siden jeg har fået. Jeg har ikke rørt koden. Så det er bare fordi, den her recompiler. Jeg forstår det ikke. Jeg har bare ændret skælden på den her.
Og nu spawner de baglæns. Du har blændet skillen på playeren. Også den anden. What? Og vi regner selvfølgelig med, at det her spil det bliver det bedste af alle sammen, og vi vinder der game jam. That's the spirit. Stoler ikke på, at vi vinder. Det er seriøst. Altså, det bliver godt, hvis vi når at blive færdige. Ja, vi har jo lavet en tasklist, som vi går efter, så vi kan se, hvor meget der vi mangler. Så sætter vi vores sådan første bogstav på ting, som vi arbejder på. Og sætter kryds i dem, som er lavet. Ja, det er sådan for at få et overblik over, hvad vi mangler. Jeg tror faktisk, der er nogen, der er færdige her. Det her fungerer, og det her fungerer. Og hvad var det? Altså, nu kan fjenden bevæge sig, og han kan dø. Så mangler vi bare noget AI til den. Altså, når vi har besluttet os, at når fjenden dør, så skal hans scumbag Steve hat flyve af. Og så står vi physics på den, sådan den flyver sjovt. Så ja, det skal vi også lige have med. Altså lige pt. Der tager vi jo tingene, som de nu kommer. Jeg tror ikke, vi har nogen bestemt rækkefølge, vi koder tingene i. Vi tager lidt player, lidt enemy, lidt projektiler og våben osv., lidt hister her, som vi nu lyster. We have a sort of a unspoken rule is we have a rule that we call the 444 rule. It's effectively a game jam is 48 hours, right? So we have 4 hours to make a game. If we don't have the game done in 4 hours, we scrap it and we try and make something new. And then the rest of the time we have, all of the rest of the time of the game jam, we polish. We try and make it like nicer. We try and explore the idea a bit. But if we can't make the core game in 4 hours, we try it again. Jeg tror ikke, vi er sådan helt vildt presset på tiden, altså. Nej, vi føler ikke lige nu, at vi er presset. Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Altså, det er jo os, der bestemmer, hvor meget vi skal nå. Altså, der er ikke noget med, at enten så er du klar at have releaset dit spil på Steam og så videre, ellers er du færdig, så kommer du aldrig til noget igen. Altså, det. Jeg synes, det er bare det afslappede miljø. Så. Bare vent til i morgen tidlig. Ja, der er det ikke særlig afslappet. It is high intensity, because you're trying to get something out there. You're trying to make something, but you don't have a lot of time. I think the other thing that a game jam takes away is the fear of failure in many ways. A lot of people are still scared of failing a game jam, but a lot of people fail at game jams, and it is a way of learning that that's okay. Like, that doesn't matter. You can be here and try something. You can go to a game jam if you've never jammed before and have a good time. Hold on. Jamen, klokken er 12:30, der er 200 timer til skabet. Ja, så vi har gameplay, vi har core mechanics, vi har grafik. Vi har ikke noget en overgang til næste level, det arbejder vi lidt pt. På. Vi fik en mærkelig idé om, at det skulle være en bus, der kom og hentede ind. Ingen anelse om hvorfor. Enemy prefab og... Hvad med det, der hentede i main menu-scenen? Palle? Vi har en game manager, der holder styr på de forskellige ting i vores spil. Se, hvor højt man kan hoppe og sådan noget. Og lige pludselig er sådan en fejl i vores Unity. Når vi prøver at oprette den her game manager, så sletter den alt i vores scene og forsvinder. Hvilket resulterer i mange frustrationer over, hvad sker der? Hvorfor forsvinder den lige helt lige pludselig? Og det gav absolut ingen mening, hvorfor det skulle ske lige pludselig. Hvad fanden har vi lavet? Jamen, klokken den er 2, og vi har lige afleveret efter mange problemer. Vi smed en pris på vores upload, det var ikke det smarteste. Var meget forundret over, hvorfor vi ikke kunne komme til at downloade det. Det var så, fordi vi ikke havde købt det. Hvilket jo er fair nok. Ja. Kan man sige, at I har lavet en form for avanceret piratbeskyttelse? Ja. Vi har altså... Vi har sørget for, at ikke engang dommerne kan få lov til at
downloade vores spil. Så det er jo meget smart. Det er gennemtænkt. Ja, vi har så fikset det jo. Ja, det er fikset nu. Jeg synes, konceptet til vores spil, det er spændende. Den mængde, vi har med i vores spil, som vi kan nå at lave, det er måske nok ikke nok til at sådan, lave en fyldtgørende fremvisning af det. Game jams are actually a pretty accurate representation of what video game development is like. You start with something, you have an idea, you have an amount of time, whether that is because a publisher gave you a deadline or because you just are about to run out of money. And in that period of time, you came up with an idea that is way too big. Like, video game developers are the worst people at estimating how much time something will take. Like, we just don't know. Like, this is not something we're educated in. We just go, it's like, that will take 15 minutes. And then every subtask in that 15 minutes takes 15 minutes. And then every subtask in those 15 minutes take 15. So when we say something will take 15 minutes, we might mean it will be done in 30 seconds. But we might also mean like we're gonna be like bashing our head against the table for like the next day. So we've made a game called Bully the Bullies. In the lore it says that red is evil, blue is innocent. As you get further and further into the game, and you shoot more and more, you turn red and they turn blue, because bullying the bullies is not just. You don't have to shoot them, you can just leave them be, and it's up to you to decide how this game works out. It's nice you can fight like that. It's a feature. Yeah, that's the game. Thank you. Personally, I believe you're all winners at this. I'm honored to stand in front of you. Yes. But the winner is. Are we there yet? Please come up, guys. Der har været god stemning hele vejen igennem. Yes, det var meget. Synes faktisk, det var helt okay. Jeg havde at præsentere generelt, men det her, det var helt fint. Jeg kan ikke se, hvor mange vi har fået. Jeg tror, der er en 10-klods. Faktisk ikke. Det er okay, synes jeg. Altså, der er folk, der er meget mere erfarne og meget mere kreative osv. Så bare det, at vi har noget, det synes jeg faktisk er imponerende. Der er nogen, der synes godt om vores spil, det er jo fedt. Så da jeg så nogle af de ting, der blev lavet, så tænkte jeg, at vi skulle måske have brugt lidt mere tid på designen. Nej, vi skal lige gå rundt og kigge lidt. Altså, der er alligevel noget tid til vi skal hjem af, og så snakke med folk. Networke lidt. Ja, sige mig ind til folk. Så, ellers hjem og slappe af og sove. Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Igennem studiepraktik på HTX, der fandt jeg uddannelsen i Grenaa. Og så tænkte jeg, der skal jeg op næste år. Det har været en rigtig god oplevelse. Jeg har lært meget om mig selv, og sådan, jeg har fået udviklet mine programmeringskundskaber, og fået en masse kontakter, og jeg har virkelig få et nyt perspektiv på spil. Palle og jeg, vi har mere eller mindre besluttet, at vi gerne vil prøve at oprette noget virksomhed ude på
Ude på skolen der har de noget, der hedder The Range, hvor de, det er et iværksættermiljø, hvor du får hjælp til at starte din virksomhed op, hvis du kan pitche din idé til ham, der nu står for det. Jamming has basically shaped a lot of my career. When I first wanted to actually seriously start making games, I jammed a lot on my own to learn the different tools that I wanted to use and just the different ways that you make games and how games are actually made, because that, you know, was almost a mystery. For being somebody who played a lot of games, I had no idea really how they were made, other than I knew how to program and I knew that was something that you do to make a game. I think game jams are important because they offer a lot of people a set amount of time to really experiment with small ideas, to experiment with specific words or specific vocabulary or specific ideas that they want to develop to maybe communicate emotion or to simulate the conditions in which you can really evoke understanding. And so what I saw in this game jam was a group of people wanting to be very intentional about how they communicate their desire for change in this world. I think jamming and making small games is the main source of experience we have, even though we have created over the years 18 games as a studio, and people think of that as prolific, as having created a lot of games. We've actually created way more. It's just that the majority of those aren't good, so we don't release them. But we do create them, and we believe that no matter how long a project is, if you go through the stages of creating a game, so you start with the idea, and then you prototype, and you select what's good, and you produce it, and then you release it. If you go through those stages, whether it's a two-day project or a two-year project, doesn't actually matter. You will have gained experience in all of those things for having done that in a two-day span. So if somebody asks me, how do I get better at making games, I recommend them to make as many jam games as possible, because it's the fastest way of gaining experience. And in a creative industry as ours, where there is no absolute truth, like there's no right way to make a video game. There are ways to make video games. And the only way to get better at video game creation is finding out what your way is. And a game jam is the fastest way to do that. Det er så dyrt at bygge et spil, at tricket med at kvalificere sig til det, det er faktisk det sværeste overhovedet. For du får ikke lov til at lave noget, der koster mange penge, før du er god til det. Men hvordan skal du blive god til det, når du ikke får lov, før det koster penge? Det skal du ved at game jam. Jeg må sige, at getting to work is half the battle, and this is a good way to get to work. Hvad er det bedste ved at spille?
Vores propelhat, den er utrolig flot, og den bringer glæde til hver en mand.